Så er vi klar til at fortsætte. Nu kommer det sidste med beskrivelser, så vil jeg gå over til nogle af de andre emner efterfølgende. Noget af det sidste her, det er lidt omkring det regelsæt, der ligger bag beskrivelserne. Noget af det har vi nævnt undervejs her. Der er et regelsæt for, hvordan en beskrivelse skal bygges op. Den, for jer, der ønsker at vide meget mere om det, så kan I se den, der hedder B1000 struktur. Der står regelsættet beskrevet. Regelsættet er også beskrevet i orienteringspunkterne i alle beskrivelserne, således at den entreprenør, der ikke kender systemet, kan læse regelsættet på første side i den beskrivelse, han nu går i gang med at læse. Således der får han ligesom et resumé af regelsættet. Det ene regelsæt, det er, at der altid findes en byggesagsbeskrivelse og en arbejdsbeskrivelse. Nogle ting står i byggesagsbeskrivelsen, andre ting står i arbejdsbeskrivelsen. Den struktur skal man overholde, når man sidder og skriver en beskrivelse. Det er ikke noget, man skriver tingene tilfældigt rundt i den her struktur. Man har altså, man skal efterleve strukturen som rådgiver, således at man placerer de informationerne de steder, hvor entreprenøren kan forvente at finde dem. Omfanget, som jeg har prøvet at understrege flere gange, omfanget skal være skrevet kapitel 2. Det er et af reglerne i at bruge det her værktøj, således at entreprenøren, når han har læst kapitel 2, så har han omfanget. Hvis man ikke har skrevet tingene i kapitel 2, så har entreprenøren faktisk en god sag. Det er ikke noget, der er blevet eftervist ved nogen retssag nu, hvad jeg ved af. Men efterhånden, som det her system er blevet så udbredt, som det er, så tror jeg faktisk, at entreprenøren har en rigtig god sag, hvis rådgiveren ikke har lavet et entydigt grundlag, omfangsbeskrivelse i kapitel 2. Fordi entreprenøren kan faktisk sige, at systemet er anerkendt efter, det har den regel, at det skal stå i kapitel 2. Ergo vidste jeg ikke, at jeg også skulle lave de trægulv over i bygning C, som du ikke har skrevet noget om. Selvom det er vist på tegningerne eller et andet sted. Så entydig omfangsbeskrivelse i kapitel 2. Informationen skal være placeret under de rigtige punkter, den har jeg sådan set nævnt. De projektspecifikke regler, de overskriver altid det, der står i basisbeskrivelsen. Så hvis man har skrevet noget projektspecifikt, der modsvarer noget tekst, der står i basisbeskrivelsen, så er det altså en projektspecifik tekst, der er gældende. De ting, man har skrevet ned i kapitel 4 i bygningsdelsbeskrivelsen, de vil overrule de ting, der står i kapitel 3. Så hvis man er oppe i kapitel 3 og skrevet, at murstenene skal være gule, og man nede i en konkret bygningsdelsbeskrivelse har skrevet, at murstenene skal være røde, så skal murstenene altså være røde. Så det er hierarkiet. Det, der står i bygningsdelsbeskrivelserne, eller det, der står i tegningerne, det er det, der gælder, frem for det, der står i kapitel 3, frem for det, der står i basisbeskrivelsen. Så det er hierarkiet kapitel 4, og det, der står på tegningen, det er det, der er mest gældende. Det, der står i kapitel 3 projektspecifik, det er det, der er næsten mest gældende, og det, der står i basisbeskrivelsen, det er så det tredje mest. Så det er hierarkiet, når man skal bedømme, hvad der er gældende, hvis tingene ikke hænger sammen. Hvad der gælder tegninger eller bygningsdelsbeskrivelserne, hvad der gælder mest der, det har BIPS altså ikke taget stilling til. Dem kan man tage stilling til på projektet, hvis man ønsker. At man overfor entreprenøren siger, at det, jeg har skrevet på tegningen, det vil altid overrule det, jeg har skrevet i bygningsdelsbeskrivelsen eller omvendt. BIPS har ikke taget stilling til det her. Så der er altså en mulighed for en ting, der ikke er entydig, hvis man får skrevet noget forskelligt på tegningerne og i bygningsdelsbeskrivelsen. Når jeg lige har fat i tegningerne, så vil jeg sige, der vil jo altid være informationer, der står på tegningerne, som jo lige så godt kunne have stået i en beskrivelse. Og det er sådan set også derfor, de er vist på den her måde. Der er faktisk ikke noget i vejen for, at selve bygningsdelsbeskrivelsen, den kunne faktisk godt ligge inde på en tegning som note. Man kunne godt lave en beskrivelse, som er vist i noten på tegningerne, at der skal anvendes det her materiale, der skal udføres på den her måde. Hvis I kender en fundamentsplan, så er det meget typisk, at noten på en fundamentsplan, det svarer faktisk til den beskrivelse, der ligger bagved. Og grundlæggende er der ikke noget i vejen for at lade bygningsdelene ligge inde på tegningerne. På tegningen kan stå og gøre brug af basisbeskrivelsen på beton, og så er de her ting gældende for den her bygningsdel, og så kan man udgive det. Der er et dokument til entreprenøren, det er let at overskue, og man kan det hele der.
Det er altså jeres valg igen. Den, der sidder og laver beskrivelsen, eller den, der sidder og laver projektmateriale. Hvor ligger informationerne på tegningerne i bygningsdelen? Begge dele er lige så entydigt. Det kan selvfølgelig også godt være, at det bare er nogle af dem, så der står noget i bygningsdelsbeskrivelsen og noget på tegningerne. Det vil også, det er meget forskelligt fra fag til fag, hvad man gør her, men det er det typiske scenarie, at der er noget, der står på tegningen, noget, der står i bygningsdelen, og de vil selvfølgelig altid supplere hinanden i de der oplysninger. Men regelsættet er altså, det, der står på tegningen af bygningsdelen, det er det, der gælder. Har det ligger øverst i hierarkiet. Det, der står kapitel 3 og 2, det er, eller kapitel 3, det er den næste del, og det, der står i basisbeskrivelsen, det er tredje delen. Det er hierarkiet for det her. Hvis man har punkter, som man ikke har nogen tilføjelse eller fravigelse til i sin arbejdsbeskrivelse, så har man et tom punkt. Så har man en tom overskrift. Tomme overskrifter, den kan man slette. Det betyder ikke, at basisbeskrivelsen, der står i det punkt, ikke gælder. Det gælder fortsat. Det betyder bare, at man ikke har nogen projektspecifik tilføjelse fravigelse til det punkt. Så kan man slette overskriften, så udgår nummeret. Det var lidt det, du havde fat i før. Men basisbeskrivelsen, der er gældende over for entreprenøren. Det betyder bare, at jeg ikke på det her projekt har nogen tilføjelse fravigelse til den basistekst, der står der. Grunden til, den regel blev indført, det er jo, at der er ikke nogen mennesker, der gider at læse en beskrivelse, der består af tomme overskrifter dernede igennem, og så når man ned til side 5, så står der lige pludselig noget. Nej, slet alle de overskrifter. Bevare nummerering, således at punktet hedder for eksempel 2.2, så kommer man ned til 2.12, så kommer man ned til 3.1.5, og så kommer man ned i 3.6.4. Sådan er, kan en beskrivelse sammen se ud. Nummereringen gør, at entreprenøren jo kan koble de informationer, man har skrevet ind i punkterne op mod basisbeskrivelsen på en let måde. Så hvis man ikke har noget indhold, så slet overskrifterne, og så bliver vi fjernet. Hvis I nu tænker den igennem, og siger, at I skriver slet ikke noget op i kapitel 3, for det skriver I ned i kapitel 4, så kan I egentlig få slettet hele kapitel 3 ud af beskrivelsen. Så har I kun kapitel 2 tilbage, og I har nogle bygningsdele. Det gør, at beskrivelsen bliver sådan set meget kort, og meget let at gå til. Så har I kapitel 2, der beskriver omfanget. Så har I kapitel 4, min mands bygningsdele, hvor alle specifikationerne så står i. I kan ind på vores hjemmeside, inde under struktur, der kan I finde et eksempel på en beskrivelse, som er beskrevet efter det princip der. Og der kan I se, at det giver en meget let tilgængelig beskrivelse, specielt på små projekter. Så det er altså en måde at bruge systemet på. Ja, lige præcis. Men der er man altså bare, man har taget fat i en almindelig arbejdsbeskrivelse, slettet de overskrifter, man ikke har tilføjelse og fravigelse til, og så er det, der er tilbage, det er så det, der er næsten kun et punkt i kapitel 2, og så resten af bygningsdelsbeskrivelser. Så det er garageprojektet der. Grunden til, at det er garageprojekt, det er fordi, at Bipser vil lave et projekt, som er let at overskue. Det er ikke fordi, at vi siger, at alle garager skal laves efter Bipsers beskrivelseværktøj. Men vi har bare taget fat i et projekt, som man sådan rent tankemæssigt kan overskue med det samme. Når man så sætter sig ned og kigger på sådan et garageprojekt, så indeholder det faktisk en hel del arbejder. Fordi der skal jo både støbes noget fundament og så videre derudaf hele vejen op. Så alle arbejder er næsten aktive på sådan et garageprojekt, svarende til et almindeligt boligbyggeri, svarende til et rækkehusprojekt eller et etagebyggeri. Ikke fordi beskrivelsen bliver meget større, at det bliver en etagebyggeri. Der er bare lidt mere, der er lidt mere mængder bag. Det er sådan set forskellen. Beskrivelsesmaterialet er næsten det samme. Så slet overskrifter, der er tomme i jeres projektspecifikke beskrivelse. Hvis der er noget tekst inde i basisbeskrivelsen, som I ikke mener skal gælde på jeres projekt, så kan I skrive, at punkt 367 stykke 3 udgår. Det vil så sige, at der er noget tekst over i basisbeskrivelsen, I ikke mener, der skal gælde på jeres projekt, så kan I lade den udgå projektspecifikt. Hvis der er punkter, I mangler i basisbeskrivelsen, f.eks. et materiale, som ikke er beskrevet i basisbeskrivelsen, så tilføj et nyt punkt, men gør det ned i bunden. Der hvor basisbeskrivelsen ligesom holder op, så tilføjer I bare et nyt punkt dernede. Og så skriver I jeres projektspecifikke forskrifter, der nu er omkring det punkt. Så I kan sagtens tilføje nye punkter, men gør det dernede, hvor basisbeskrivelsen slutter. Så hvis det sidste punkt i basisbeskrivelsen hedder 354, så tilføjer I selv et punkt, der hedder 355.
Så vil jeg lige resumere. En byggesag, den består af en af flere entrepriser. Det er bygherren, streg hans rådgiver, der afgør det. Det har BIPS' beskrivelseværktøj ikke nogen holdning til, hvad man gør her. Til en entreprise, der hører en eller flere arbejdsbeskrivelser. Jeg kan komme med et eksempel, en tømmerentreprise. Den indeholder flere arbejdsbeskrivelser i BIPS-regi. Den indeholder gulve, væg eller skeletkonstruktioner hedder det. Dør, vinduer og porte, loftbeskrivelsen. Alt sammen kunne ligge ind i en tømmerentreprise. Så han får altså 4 eller 5 arbejdsbeskrivelser, som man skal arbejde efter. Hvor på et andet projekt, så kan det godt være, at man har en gulventreprise, og så en tømmerentreprise ved siden af. Fordi at der er nogle helt specielle gulv, så vælger man at udbyde på den måde. Så tager man selvfølgelig gulvbeskrivelsen ud for selv og gør det til en entreprise. Så det sammensætter man efter behov. En beskrivelse består altid af en basisbeskrivelse og en projektspecifik beskrivelse. Det er summen af de to, der er beskrivelsen. Husk det. Det er altid summen af de to. Basisbeskrivelsen, den har BIPS lavet, og den er statisk. Den bliver ikke rettet fra projekt til projekt. Den bliver rettet af BIPS med jævne mellemrum. Og med jævne mellemrum, der vil man sige, tommefingerreglen indtil nu har været hver 5. år. De første basisbeskrivelser, de holdt næsten 10-11 år, før de blev revideret. Vi er i gang med en revision lige nu, så nu kommer der en revision igen på basisbeskrivelsen. Men tommefingerreglen er sådan cirka hver 5. år, netop for at der skal ikke komme en ny basisbeskrivelse hver måned, som både rådgiver og entreprenører så skal holde trit med og finde ud af, hvad der nu sker af ændringer. Så det skal være et rimelig statisk dokument. Projektspecifikke beskrivelser bliver udarbejdet af den projekterende på sagen. Det vil sige, det er der. Alle ændringer, der foregår over tid til basisbeskrivelsens tekster, der kan selvfølgelig være nogle tekster, som bliver rettet i basisbeskrivelsen eller en årsag. Kommer en ny standard, så skal der rettes lidt tekst i basisbeskrivelsen. Det bliver foretaget på den måde, at vi retter i de paradigmer, som vi har liggende ude på vores hjemmeside, som dem, der sidder og skriver beskrivelsen, henter ned og bruger. Så der vil vi skrive, at stykke 4 er blevet rettet fra det til det. Når I så henter det ned i jeres beskrivelse, så udsender I den til entreprenøren, og så får han rettelsen til basisbeskrivelsen via de beskrivelser, som I eller de projekterende har udarbejdet på projektet. Så det er altså den måde, basisbeskrivelsen bliver vedligeholdt hen over de her 5 år. Fordi der er noget tekst, der selvfølgelig ændrer sig hen over en 5-årig periode. Opdateringen, det var lige det, jeg stod og sagde. Opdateringerne, det sker via de paradigmer at finde på vores hjemmeside, så de bliver løbende ændret derudad. Så derfor husk altid at gå ind og hente de seneste nye på hjemmesiden, når I er i gang med et projekt. Hvis I har lavet et projekt før, det er, og I ønsker at genbruge jeres beskrivelse, så kan I gå ind og se på vores hjemmeside i en logbog, hvad der er sket siden sidst, og så fører alle de ting ned i den beskrivelse, jeg har skrevet, så kan I genbruge den. Så på den måde sikrer I selv, at den er opdateret. Så kan jeg altid gå ind og tjekke for opdateringer. Det var beskrivelsesværktøjet. En kort, hurtig gennemgang af det. Jeg håber, jeg ved ikke, om der er nogen, der har spørgsmål, inden jeg forlader beskrivelsesdelen. I har som studerende her adgang til hele systemet, i hvert fald på computeren her på skolen, ikke? Således at I kan hente dels alle paradigmerne, men også alle basisbeskrivelserne og anvisningerne inde på hjemmesiden, og arbejde ud fra der. Ja? Ja, ja. Vores erfaring det er sådan set, at det dokument det ligger som et bilag til beskrivelsen. Og det er også sådan, det ligger i dag i B1000-udgaven, som et bilag til selve beskrivelsen. Og det er også det. Der er nogen, der ikke bruger det som et bilag, men laver en udbudskontrolplan nede på bygningsdelsniveauet, altså for hver bygningsdel. Og så ligger det bare som en del af bygningsdelsbeskrivelsen derudaf. Ja. Sådan er der også nogen, der gør det. Men enten det, eller et bilag til beskrivelsen. Ja, det gør den. Så den skal læses i forhold til beskrivelsen.
Ja, altså det er ikke forkert at lægge ned bygningsdelsbeskrivelsen. Det man skal tænke på, det man laver, det er en udbudskontrolplan. Og det en udbudskontrolplan indeholder, det er jo ikke al den kontrol, der skal foretages på et givet projekt. Det er det, som bygherre man vil have, at entreprenøren går ud og kontrollerer og dokumenterer som minimum. Og specielt det er de områder, hvor der er en eller anden form for risiko, fordi enten at det er en ny måde at gøre tingene på, eller en meget svær måde at gøre det, eller indeholder store fare for svigt, hvis det ikke bliver lavet ordentligt. Det er de ting, man skal med i udbudskontrolplanen. Så man skal jo ikke sætte sig ned og prøve at tænke på, nu skal jeg lave en egen kontrolplan for entreprenøren, hvad han skal rende rundt og kontrollere for at sikre sit eget arbejde. Det er ikke det, der skal stå i en udbudskontrolplan. Man skal heller ikke gå ind og skrive, at alting skal bare 100% kontrolleres og dokumenteres. Så får man en stakke af dokumentation, som ingen kan bruge til noget, og man har betalt en formue for entreprenøren, sad og skrev flueben dagen før han skulle aflevere det, for at sige det på en pæn måde. Så man skal finde det rigtige niveau, og det er i branchen, det er svært lige nu med at finde det rigtige niveau. Vi er ved at lave en anvisning til, hvordan man skal gøre det. Ja. Er der flere spørgsmål? Så vil vi hoppe videre. CAD-værktøjer. BIPS har udviklet en stribe CAD-værktøjer. Vi har haft en lang tradition på CAD-værktøjer. Har nogle publikationer liggende. BIPS har ikke været særlig aktiv de sidste 2 år på CAD-området. Det skal jeg overhovedet ikke stå og prale af her. Vi har ligget lidt stille på noget tidspunkt, fordi vi har haft sådan store organisatoriske ændringer på CAD-området med at få fundet ud af, hvordan hele det her område skal organiseres fremover. Det er vi nu kommet igennem, og nu er vi i gang med at kigge på hele det her område. Jeg vil sige, CAD, der er måske nogen i jeres ører, der tænker på CAD, hvad er det? Det er bare nogle stregtegninger eller andet. Vi sidder og laver bygningsmodeller eller BIM-modeller nu. Hvad har CAD med det at gøre? Det er fortid, det er noget gammelt noget. Lige nu har vi valgt at bevare navnet, og CAD det dækker altså både BIM og bygningsmodeller og hele muligheden. Så det er ikke fordi, at det her det er kun noget med stregtegninger at gøre. Vi har nogle værktøjer, der ligger endnu, som nogle af dem kan man sige er stadig aktuelle med den teknik, der er i dag. Der er også nogle af dem, som begynder at halte lidt, forstået på den måde, at systemerne er anderledes end de systemer, som der egentlig er beskrevet heroppe i det. Vi skal selvfølgelig have revideret dem, og det arbejde er så småt ved at gå i gang i BIPS igen, og vi håber da i 2012, at vi kan få hævet det her med nogle nye publikationer, der rammer branchen bedre end dem her gør. Men dem, der ligger der, de er jo selvfølgelig ikke helt dårlige, fordi de er jo selvfølgelig baseret på noget af al den erfaring, som branchen har på nuværende tidspunkt. Og selvom at teknikken er blevet meget nyere, så kan man sige, jamen, vi fastholder jo stadig det at producere nogle tegninger, for det har været en god måde eller en fast måde at videregive informationerne til entreprenørerne på. Så tegningerne skal produceres stadigvæk, uanset hvilken system man har til at producere tegningerne, så skal tegningerne kunne læses. Man skal kunne let forstå det, let analysere sig frem til, hvad der er vist på tegningen, hvad er vægge, hvad er illustration, eller hvad er installationer, hvad er tekst, og hvordan skal teksten stå, og sådan noget. Så indholdet af de her standarder, der er meget af det, der er fuldt brugbart i dag, stadigvæk. Så det er ikke fordi, jeg siger, at det er håbløst gammeldags alt sammen. Vores værktøjer kan inddeles i 3 grupper. Lige nu. Dels nogle værktøjer, nogle metoder, til man bruger, når man sidder inde bag skærmen og modellerer sin tegning eller modellerer sine bygningsmodeller. Det er nogle værktøjer, der ligesom giver nogle retningslinjer, nogle færdselsregler til, hvordan skal man gebære sig. Det er at producere bygningsmodeller eller tegninger, det er at producere tegningen CAD. Det er igen, man kan gøre det på 1000 måder.
Mange af de her 1000 møder, de er ok, men for at alle kan få mest ud af det, man sidder og producerer, så bliver man nødt til at have nogle fælles regler at køre ud efter. Og hvis man overholder de her fælles regler, så kan dels kollegaen, der sidder lige ved siden af en, tegne videre på ens tegning, fordi man bruger samme måde at gøre det på. Dels kan en ny aktør, det kunne være ingeniøren, hvis man selv er arkitekt, kan overtage dele af de her tegninger på en let måde og bygge videre på det, fordi informationerne ligger på en måde, som man havde regnet med, at de gjorde. Så se det som nogle fælles regelsæt, der står i det her. Det vi har, der dækker det her område, det er en CAD-manual. CAD-manualen, det er den helt overordnede færdselsregel, hvordan man burde modellere sine bygningsmodeller, sine tegninger, på en bestemt måde, således at de er let at udveksle til en anden part. CAD-manualen er ikke skrevet til noget software-specifikt produkt. Den er bredt gældende, uanset hvilken software man bruger, og det er uanset om man bruger Revit eller MicroStation eller... Ja, nu er der ikke så mange, der bruger AutoCAD mere. I hvert fald ikke af de store primære rådgiver eller EDT'en. Men hvilken system man bruger, så kan man altså bruge CAD-manualen som retningsgivende. Der står selvfølgelig ikke CAD-manualen, hvilken knap man specifikt skal trykke på i det enkelte stykke software. Det er det fælles regelsæt for nogle regler, som man skal overholde. Når man så overholder de regler, så kan man videregive sine modeller eller sine tegninger til en anden part, som så kan bygge videre på det. Regelsættet begynder at knage lidt, forstået på den måde, at når man bruger systemer som for eksempel Revit, så er der masser af de her regelsæt, som er lidt svære at gennemskue, hvordan skal de virke ind i Revit, fordi de er tænkt i en mere bred, i et andet miljø, end Revit egentlig er. Tanken var, at vi lavede de her manualer, det var, at der skulle være nogle software-specifikke udgaver. En, der passede til Revit, en, der passede til EDT'en, en, der passede til MicroStation osv., sådan at man havde et software-specifikt regelsæt arbejde ud fra alt efter hvilken system, man sad og kørte i. Det arbejde er desværre aldrig blevet rigtig gjort, så det vi har, det er kun det fælles regelsæt. Sammenlignet det lidt med, at man har en færdselsregel ude i trafikken, den dækker alt det almindelige gældende, uanset hvilken bil man kører i, så skal man overholde det fælles regelsæt. Så har man selvfølgelig også en vejledning til sin egen bil, til hvordan man så skal køre den. Det har man også behov for her. BIPS har ikke udgivet det regelsæt, så det er altså op til enten leverandørerne af de forskellige CAD-systemer at lave det regelsæt, eller de enkelte firmaer. Og det er så også det, der er sket derude af nogle leverandører, de har lavet deres regelsæt matchen op mod CAD-manualen i 2008. Den skal til at blive revideret, så vi forventer, at der udkommer en ny version her. Ja, det er ikke i 2012, tror jeg, fordi det er et stort arbejde, men 2013 udkommer nok en ny version, der er baseret på det software, der findes i dag, og den måde, man anvender det på. Så den står for en gennemgribende opdatering. Lagstrukturen er selvfølgelig til de systemer, der stadig bruger lag til at organisere deres oplysninger på. Der er masser af systemer, der slet ikke er relevant til i dag, hvor du kan sige, at lagene er dels blevet noget sekundær, som man blot bruger inde bagved til at håndtere information, man som regel ikke sidder til stilling til, fordi det er objekterne, der styrer det hele. Alternativt så er der slet ikke en lagstruktur i nogle af de CAD-systemer, der fungerer i dag. Objektstrukturen, den ligger der bare. Jeg vil ikke sige, at det er en, man skal bruge særlig meget, fordi den er ikke aktuel i den version, den ligger i dag. Så det er egentlig ikke en, jeg vil anbefale, som man bruger særlig meget krudt på nuværende tidspunkt. Der er ved at blive lavet op til nogle, hvad skal vi sige, efterfølgere af den. Den kommer ikke til med objektstruktur som den, der ligger her, men det, der skal overtage noget af det her. Så har vi også en, der hedder CalcFilen og Mappa, og det er sådan en, der definerer, hvordan man, hvad man kalder sine filer, og hvad Mappa det ligger i. Den er pt. Stadig gældende, forstået på den måde, det er det eneste bud, der er på det her. Men den bliver meget hurtigt overtaget af den, der hedder dokumenthåndtering, som jeg nævnte lige i starten. Den vil overtage hele den her og specificere, hvad skal man kalde sin bygningsmodel og sin tegning af sin, og de mapper. Det er jo selvfølgelig primært, når man skal arbejde sammen. At man har en fælles måde at gemme tingene på, sådan som man kan finde hinandens ting. Det næste kasse, vi har, det er standarder til at producere tegninger i. Det er altså det,
der udtaler sig, hvordan ser tegningen ud, når den bliver printet, plottet eller pdf'et, eller hvad man nu gør ved den, når tegningen er færdig. En standard for, hvordan man så sætter sin tegning op. Det er jo selvfølgelig meget omkring det grafiske udseende af en tegning at gøre. Stregtykkelser, tekststørrelser, placering af tekster, opbygning af tegning med tegningshode og noter og symboler og alle de her ting, som er med til at gøre, at en tegning den får en vis kvalitet og kan læses af andre. Tegningsstandarderne, så længe vi laver tegninger, så er de rimelig opdateret. Det kan jo være, at på et tidspunkt, så begynder man at forlade det at lave tegningerne, men bare udveksler modellerne. Og så vil tegningerne måske på sigt udgå. Men det er ikke, branchen er ikke noget dertil endnu, vil jeg sige, at der er nogen, der ligesom tager det skridt, eller tør tage skridtet. Så tegningerne er stadig en væsentlig måde at flytte informationer fra de projekterende til de udførende på, hvordan arbejdet skal udføres, eller fra projekterende til projekterende. Der er tegningerne også i dag et væsentligt bærende element i det. Tegnstandarderne, de er ved at blive opdateret. Dem, der ligger der, de gælder selvfølgelig, men det, man er ved at opdatere dem til, det er nye tegningsstandarder, som er lidt mere, hvor man har taget lidt hul på, at det, man producerer tegningerne efter, det bygningsmodellerne, og de afledte effekter, der kommer af det, så laver man en ny tegningsstandard, således at man let kan håndtere det at komme fra bygningsmodellen til tegningerne. Så der er ved at udkomme et nyt sæt tegningsstandarder, og de går i høring om i de kommende par uger, hvor den generelle arkitekt beton og stål går i høring. Efterfølgende kommer VVS og el og sådan noget. Så der kommer et nyt sæt tegningsstandarder på banen der. Så har vi nogle generelle værktøjer bare for det at komme i gang. Det er nogle vejledninger til virksomheder eller personer, der skal starte sådan set helt forfra. Hvad er nogle grundtankerne i det her? Det at komme i gang med det, der hedder 3D, nu må man sige. Det vil man måske ikke kalde det i dag, men det gjorde man dengang, man lavede publikationen. Der er også en oversigt over, hvordan man kan finde viewers til at se på bygningsmodeller. Det er måske primært for dem, der skal se, og ikke dem, der skal producere det. Det er de værktøjer, vi har på CAD-området. Hvis jeg lige skal tage fat i nogle af dem, CAD-manualen, som er den første. Igen husk på, at CAD-manualen, det er sådan et sted, hvor man laver nogle fælles retningslinjer og får aftalt nogle ting i fællesskab. For eksempel sådan noget som, når man starter projekter op, så er det meget fint at få aftalt, hvad er det for et koordinatsystem, man overhovedet arbejder i. Når man skal til at udveksle bygningsmodeller mellem hinanden eller tegne mellem hinanden. Hvis nogen tegner et koordinatsystem, andre tegner et andet, så kan det meget let gå galt. Selvfølgelig, hvis de ligger langt fra hinanden, så finder man sgu nok ud af det. Men hvis de ligger meget tæt på hinanden og alligevel forskellige, så finder man ikke ud af det før den dag, man står på pladsen. Så sådan nogle ting er beskrevet i CAD-manualen, så ligesom man får aftalt det på forhånd. Jamen, vi bruger det koordinatsystem og lægger vores ting ind i det. Og så kan man frit udveksle tingene efterfølgende, uden det går galt. Det lyder ganske banalt. Nu har jeg selv været med på Københavns Lufthavn, hvor det faktisk gik galt, fordi at man er i et yderområde, hvor radius på jorden begynder at betyde noget. Derude har man forskellige koordinatsystemer, alt efter om man kommer fra Sveriges siden, eller man kommer fra Danmarks siden. Og det blev først opdaget den dag, man gik i gang med at bygge. Der manglede 60 cm, der hvor man troede, man egentlig, at bygningerne skulle mødes. Fordi man troede, man arbejdede i samme koordinatsystem, men de to koordinatsystemer, de lå bare to forskellige steder på jordens radio. Så de der 60 cm, de manglede bare i bygningen, og det opdagede man først den dag, man byggede. Så det kan gå galt. Sektionering, det er jo lidt med, når man udveksler modeller, delmodeller. Hvad ligger der så i de enkelte delmodeller? Og for aftalt det, at en model, den indeholder information herfra og hertil. Det er lidt afhængigt af, hvad CAD-systemer man har gang i på et givet projekt. Nogle CAD-systemer kan håndtere det her internt, fordi man egentlig ikke arbejder i delmodeller, hvor Revit er et godt eksempel på det. Hvor andre CAD-systemer, jamen der sidder man og arbejder i delmodeller hele tiden, og derfor bliver man nødt til at tage stilling til, hvordan er sektioneringen på sagerne, for at man kan lave et godt samarbejde. Det indeholder regelsæt for det at lave objekter. Og det at lave bygningsmodeller generelt.
nogle fælles regelsæt, nogle grundprincipper, som skal anvendes. Og hvis man overholder de grundprincipper, så har dem, der skal bruge ens tegninger, ikke så store problemer med at bruge dem. Der er noget med nogle navngivning, nogle definitioner, noget navngivning på, hvad er fællesmodeller, hvad er fagmodeller, hvem har ansvaret for indholdet i det ene eller i det andet, hvad bruges de til? Det er noget med, at hver af dem, der nu sidder og projicerer, de har deres egen fagmodel, og indholdet, det har de ansvar for. Så kan man selvfølgelig samle de forskellige fagmodeller til nogle fællesmodeller og begynde at lave koalitionstjek eller se oplysningerne samlet og lave KS på det. Og man kan selvfølgelig også bygge efter dem. Og der er så et sæt regel til, hvordan man gør det, således at man kan få et godt samarbejde omkring det. Temaer, det har noget med at beskrive, hvad er der inde i de enkelte modeller. Hvad er det installationer, jeg finder i den her model? Er det råhuset, jeg finder her? Er det komplementeringen, jeg finder i den her model? Altså noget information, som man kan se på tegningen eller på modellen udefra. Hvad er det, jeg forventer at finde inde i den her model, inden jeg åbner den? Så der er en definition af temaer, og det kan man så anvende på projekterne til at definere, hvad er indholdet i de aktuelle modeller. Informationsniveauer, det er også en anden vigtig ting. Det var for øvrigt den sidste, fjerde ting, jeg manglede i Conego-projektet. Der kom den. Det er at definere noget, der hedder informationsniveauer. Når vi begynder at udveksle modeller mellem hinanden, så ser en model jo ret færdig ud, når man får den. Der får man en masse streger, der sidder nogle vinduer i og sådan noget. Det kunne sagtens være klar til at blive bygget. Jeg kan som modtager ikke se, om projektet er færdigt til at blive bygget, eller det er bare et skitseprojekt, jeg har modtaget. Så derfor bliver vi nødt til at indføre en form for besked, når vi sender modeller ud. Jamen, den her model er på et eller andet givet niveau. Så de oplysninger, du får inde i modellen, dem skal du altså behandle på en eller anden måde. Enten kan sige, det er et meget tidligt niveau, et lavt informationsniveau. Så der, hvor vinduerne er placeret, det er ret tilfældigt. Jeg har bare siddet og bloppet nogle vinduer i for at vise, der skal være vinduer i bygningerne. Jeg har slet ikke taget stilling til, hvor de rent faktisk skal sidde nu. Så har den et lavt informationsniveau, og du må ikke begynde at producere efter den model, fordi at det er et lavt informationsniveau. Hvis den har et højt informationsniveau, jamen, så er den måske frigivet til, at jeg må producere elementer ud fra den geometri, jeg ser inde på modellen. Så det er altså en måde, hvorpå man kan udveksle de informationer og være sikker på, at de informationer bliver brugt korrekt af dem, der modtager det. Således at man ikke får misbrugt informationerne. I gamle dage, dengang man sad på papir, så var det let at se, hvornår det var et skitset projekt, som man ikke skulle bruge, og hvornår det var et færdigt projekt. Det er sværere, når vi er digitale, så kan et skitset projekt faktisk godt se ret færdigt ud, og så med fare for, at man får misbrugt det. Når vi bruger objekter inde på tingene, så kan vi jo også få hævet en masse egenskaber ind via objekterne, som man måske ikke har taget stilling til endnu. Jeg sidder bare og putter nogle vinduer ind på mit skitseprojekt. Der står nogle krav, det er tre lag glas der i. Det har jeg ikke lige taget stilling til. Jeg har bare placeret vinduet i væggen, og så har jeg kørt videre, fordi jeg skulle bare indikere, at der var et vindue. Hvis der er en anden, der sidder og prøver at regne pris på det i den anden ende, så får han selvfølgelig måske en helt anderledes pris, end det, der rent faktisk var tænkt. Jeg skal så fortælle ham, du må ikke begynde at bruge oplysninger til en priskalkulation nu, fordi det er på det her det informationsniveau. Det bliver der arbejdet meget mere i Conego-regi med at få specificeret det her. Og det svarer til det med en gammel dag, så tegninger 1-100, tegninger 1-20 og 1-5. Der brugte man sådan nogle begreber for at ligesom specificere, hvor mange detaljer kan du hive ud af de her tegninger på et givet tidspunkt. Det bliver altså til informationsniveauer, når vi bliver digitalt kørende. Så er der noget om, hvordan man bringer videre modeller videre til andre former for samarbejde. Så det kunne være statiske beregninger oven på modellerne. Det kunne være andre former for simulering af brand og evakueringsplaner og sådan noget, hvor man bruger modellerne til andre dele. Og der er også nogle regelsæt der, hvad man skal tænke på for at kunne genbruge de her modeller i det tilfælde. Det kan også være til visualisering eller til konsistenskontrol. Og så er noget om kontrol af modellerne, hvad form for egenkontrol man skal lave, inden man sender tingene ud. Det er også det, der bliver specificeret inden kadmonøgen. Kadmonøgen er altså et dokument, man kan bruge for at samarbejde omkring modeller.
Hvis man blot sidder en part og skal lave en model, og man ikke skal udveksle med nogen som helst, så behøves man måske ikke at bruge en CAD-manual, fordi der er ikke nogen andre, der skal kigge på det, man laver. Men så længe der er en anden, der skal ind og kigge på det, så bliver man nødt til at overholde et eller andet regelsæt. Og det er altså det, CAD-manualen tager sig af. Lagstrukturen, den vil jeg hoppe lidt henover. Tegningsstandarderne vil jeg bare sige, kig i tegningsstandarden, når I skal producere tegninger. Det gør altså, at jeres tegninger bliver lige pludselig meget mere læsbare, meget mere rigtige, hvis I overhører de regelsæt, der er i tegningen. Og uanset hvilken teknik man bruger inde bagved, og med meget avancerede CAD-systemer, der arbejder med BIM-modeller, eller om det er simpelthen stregtegninger, man sidder og laver, så kan man altså bruge tegningsstandarder, og det er et godt regelsæt, der giver nogle meget læsbare tegninger, der ser ordentligt ud, så man kan sende videre til anden part. Så længe man skal producere tegninger, så brug tegningsstandarder til at se efter, hvordan burde man gøre det her på den rigtige måde. Hvordan burde man sætte systemet op til at vise målsætningen, teksterne, skaveringen osv. Alle, der har siddet og kigget på tegninger, ved jo, at det at sidde og kigge på en tegning, der skal man jo ind i hovedet tænke sig frem til, hvad er det, tegningen prøver at vise mig. Hvad betyder det, når tingene er stiplet? Hvad betyder det, når de ligger lidt for skudt for hinanden? Betyder det virkelig, at rørene skal ligge ved siden af hinanden med den afstand? Eller er det bare noget, de viser for, at man kan producere en tegning? Fordi rørene faktisk ligger oven på hinanden i virkeligheden op ad væggen, eller hvad det er. Så en tegning skal man læse og analysere sig frem til for at forstå den. Og der kan man altså, hvis man overholder de regler i tegningstandarderne, så har man en måde, hvorpå branchen er vant til at se på tegningerne på, og dermed bliver det forstået på den rigtige måde. De har en del år bag sig, men det gør dem ikke mindre aktuelle, og det er faktisk et af de her mest brugte værktøjer, når vi snakker CAD og BIPS. Det er, at vores tegningsstandarder, de er meget brugt rundt omkring og bliver downloadet i stor stil. Det var egentlig det, jeg ville sige omkring CAD-området, og grunden til, at jeg ikke har taget mere med, det er fordi, at området er kommer til at ske en kraftig overhældning på det her område i 2012, og også i 2013, vil jeg så sige, for noget af arbejdet bliver ikke afsluttet i 2012. Meget af det, der foregår i Conego-regi, den udvikling, der sker der, som jo afsluttes i 2013-14, det vil også komme til at påvirke CAD-området ret kraftigt. Så der kommer også til at ske en kraftig påvirkning derfra, hvor vi vil sige, det vi nok kommer til at tage, det er et fuldgyldig overgang til det, vi kalder bygningsmodeller eller BIM-modeller, alt efter hvilken ordvalg vi nu tager her, og gøre det som grundlaget for hele den her produktion. Så der kommer til at ske rigtig mange ting for BIPS-regi på det punkt her. Er der nogle spørgsmål til CAD inden? Ja. Hvis jeg skal byde, så tror jeg, at det arbejde, der kommer til at være her, det vil kunne håndtere de fasemodeller, der bliver lagt op til i de nye ydelsesbeskrivelser. Men de skal også kunne håndtere andre fasesbeskrivelser, faseopdelinger, fordi at BIPS' værktøjer skal dels kunne bruges, hvis man arbejder efter de faseopdelinger, men de skal også kunne bruges af andre firmaer, der har en anden faseopdeling. Det kunne være en total entreprenør, der går ud og hyrer sin projekterende. Han har en anden måde at se det på, og han skal egentlig også kunne bruge nogle af alle de her principper. Så vi diskuterer meget om, vi skulle have fastholdt en fasemodel, men det er et pædagogisk værktøj i det. Men det virker lidt som det hele, det udbygges som sent udbygges. Og det, sådan er verden jo. Nej. Og det er det, vi skulle have gået, nu kom ydelsesbeskrivelsen, så hvis I bakker op om det, så tror jeg, at det også er godt. Ja. Som en diskussion. Altså den
Den faseopdeling er jo selvfølgelig også, som du siger, den er konserverende sig selv, fordi den antager, at man byder ud på et givet tidspunkt hen i processen. Og du kan sige, at de første faser, det har jo meget med kommunikationen mellem rådgiveren og bygherren for at finde ud af, hvad er det for et projekt, jeg overhovedet skal have. Og det kan jo også godt være forskelligt fra projekt til projekt og fra bygherre til bygherre. Det, som BIPS prøver at lave, det er, at vi går ind og definerer det, vi kalder informationsniveauerne. Og de lægger sig op af nogle fasemodeller. Men kan også bruges i nogle andre fasemodeller, hvis man vil have det samme. Så vi prøver at lave noget, der er entydigt, nemlig nogle informationsniveauer, hvor man kan sige, jamen nu er mit materiale efter det her informationsniveau, det kan måske godt svare efter forprojektet, hvis man arbejder i den fasemodel. Men det betyder bare, at nu har jeg låst de og de informationer, og resten af informationerne er der bare, men er ikke låst på nuværende tidspunkt. Så det er måden, man prøver at håndtere det lidt på. Så budskabet er sådan set, at det, man kan sige, byggeriet bruger som fasemodeller, det vil man konvertere til at være informationsniveauer nede i projektmaterialet. Det gælder både tegninger, men i princippet også. Det kunne også være beskrivelser, hvis man sendte dem afsted i andre situationer end lige udbuddet. Så det er lidt sådan, man tænker, at prøve at få lavet nogle fastdefinerede informationsniveauer, der kan mappes op til nogle fasemodeller, og en er den, som Danske Ark og Fri fastlægger, men det kunne også være andre former for fasemodeller, som totalrådgiver eller som store bygherrer, som ser det anderledes, kører efter. Flere spørgsmål, inden vi hopper til dagens sidste emne? Det sidste emne, det er klassifikation. Klassifikation, det er et dejligt stort emne, og det er på sin vis, så er det et meget kompliceret emne. På sin vis, så burde det være et emne, vi slet ikke snakket om. Forstået på den måde, at klassifikation grundlæggende går det ud på at prøve at indføre en slags nummersystem i byggeriet, således at vi kan flytte informationer mellem hinanden og digitalt, og at vi så kan forstå, hvad hinanden snakker om, uden at der skal et menneske ind og analysere, hvad er det, man snakker om. Hvis nu tager tegningerne igen som et godt eksempel. For at forstå en tegning, så sidder vi jo som mennesker og kigger ned på de her streger. Noget af det kan vi se, det er jo en væg, det her. Noget af det, det er den der streg, det er jo en vandledning, der løber. Noget af det, det er inddelingen i loftplanen. Det kan vi godt som mennesker se ned på tegningen og analysere os frem til. Hvis der er en computer, der skulle prøve at forstå det her, så vil den meget hurtigt komme til kort. Så den bliver nødt til at have nogle informationer koblet på nogle af de her streger for at forstå det. Det samme kan man sige, at der er med for eksempel alle de informationer, der ligger nede i beskrivelserne. Computeren har meget svært ved at forstå de informationer, der ligger nede i beskrivelsen, hvis den blot fik dem. Hvis den nu fik nogle koder, hvorpå den så vidste, hvad var indholdet af de her beskrivelser, så kunne den måske langt bedre forstå de parametre, der rent faktisk står i den, og dermed kunne der ske en hel del automatik frem for den analogbehandling, der sker inden for byggeriet i dag. Tænk på klassifikation ligesom stregkoder nede i supermarkedet. I tager en vare, I går bare hen til en læge, som siger bip, og så ved kasseapparatet fuldt ud, hvad for en vare, du er fat i, og hvad den koster. I princippet burde den også vide alt andet omkring den vare, hvis det var det, man var interesseret i, når man stod henne ved kassen. Hvad der var af kalorier og vare. Altså i princippet kunne den vide det hele ud fra det der lille nummer, som var stregkoden på det. Det samme er tænkt med klassifikationen af et nummer, der er koblet på bygningsdelen, således at de forskellige systemer, når de kom i berøring med den her bygningsdel, kunne klikke, og så vidste den, at den skulle slå op et eller andet sted og finde information omkring den bygningsdel. Det kunne være meget forskelligt alt efter, hvor i processen man var henne. Men få informationen baggrund af det nummer her. Så det er det, hele klassifikationen går ud på, det er at indføre et nummereringssystem til i byggeriet, således at vi kan flytte informationer mellem hinanden på en standardiseret måde. Hvis I nu tænker på, når I sender e-mails til hinanden, der foregår også en hel masse klassificering inde bag der, der sikrer, at den mail, jeg sender fra mig af en til jer, den kommer frem i den anden ende. Alt det teknik, det behøves vi egentlig ikke beskæftige os med. Det har vi noget software, der håndterer for os.
Det kunne godt være, at vi havde opfundet en eller anden manuel måde at gøre det på, og så havde det været ret indviklet, men nu har vi altså fundet noget software, der er det. Men der foregår egentlig også noget tilsvarende der. Vi beskæftiger os ikke med mere, vi går bare ind og skriver en mail, går ind og vælger, at jeg skal sende for dig, eller til dig, og så har jeg egentlig klaret alt det, så klarer softwaret resten for mig. Sådan er det også tænkt med klassifikation. Når vi har lavet det her system, så bliver det indbygget i de systemer, der kommer til at køre ud af, ja, det kan være Revit, det kan være kalkulationssystemet, det kan være tidsstyringen, det kan være beskrivelserne osv. De alle sammen bygger på de her numre, og systemerne kender numrene, kan generere dem eller kan læse dem, og så dermed så er der noget automatik, der klarer det. Og den dag, at klassifikationen ikke er synlig for alle os, der bruger det, så har vi nået målet, så er det blevet til en succes, for så er det bare systemerne, der bruger de her numre. Så klassifikation er sådan lidt, egentlig burde vi slet ikke kigge på de her numre, fordi de er jo ret komplicerede. Jeg, der har været inde og kigge på numrene, der ligger i en e-mail, kan også se, det er sådan et nummer her, og hvis man skulle tage stilling til, hvad det egentlig betød, så var det også en længere historie. Men det slipper vi for, at det har noget software, der kan håndtere. Det samme er der også her. Så i princippet burde der ikke være så meget at sige andet end brug systemet, og så klare det hele for jer. Nu bliver vi så nødt til at snakke lidt om det alligevel, fordi vi skal jo på en eller anden måde forstå det her. Målet er sådan set, at alt uanset hvad vi snakker om inden for byggeri, det får et nummer på en entydig måde. Så find et system, der kan håndtere cementfabrikken op øverst, eller boreplatformen, der er ude til venstre, eller kraftværket der nede til højre, eller en simpel boligbyggeblok som den her. At alle de delelementer der, de har fået sådan nogle numre på sig, således at alle, uanset om man er projekterende, eller man er udførende eller leverandør, at de numre kan komme ind i en system, de kan bære nogle informationer videre, man får dem på den rette måde ind i det system, man sidder og arbejder på, og man kan selv lægge de informationer, man nu har, og tilføje processen ned i, og så kan man komme videre. Det går meget på, når vi skal dele information. Det er altså at prøve at finde et system, hvorpå vi kan dele den her information på den rette måde. Og på den rette måde, det er jo selvfølgelig også digitalt. Et af byggeriets rigtig store udfordringer, det er jo, at alt hvad der foregår inden for byggeri, er meget analogt stadigvæk, til forskel fra rigtig mange andre brancher, hvor processen er blevet meget digital. Og det vil sige, at den revolution mangler vi inden for byggeriet nu. Og et af de steder, vi mangler på, det er netop det klister, som klassifikationen skal være på, at få alting til at hænge sammen digitalt. Så når vi er kommet derigennem, så tror jeg, så vil der ske et kraftigt hobby i den digitale udvikling, der er inden for vores branche her. Der er mange forskellige aktører, der sidder og tænker store tanker. Og sådan som det foregår i dag, så er alle de tanker, de bliver altid kørt ned på et stykke papir og bliver bragt videre til næste part. Så uanset hvem man nu er undervejs her, så vil man lægge de her informationer ned på noget, der bringer informationen videre til næste part. Og så skal næste part ligesom sætte sig ned og tage stilling til, hvad er det for noget det her, og finde ud af det op i hovedet, hvad det er for noget. Og så bagefter kan man begynde at producere noget nyt ovenpå. Så tankegangen er selvfølgelig, at det skal vi undgå at få det ned på papir, men at vi bare kan overføre det digitalt på hinanden, og vores software kan selv automatisk finde ud af, at nu er det en væg, vi snakker om, og så er man allerede kommet så langt, og så kan man arbejde videre derfra. Så det er målet med klassifikationen, det er at bringe oplysninger sikkert fra en part til en anden, hele vejen ned igennem processen, uanset hvem man sidder i fasen her. Der er jo rigtig mange informationer. Det er jo ikke alle aktører har jo kun brug for en lille del af informationerne, og for at finde rundt i alle de her informationer, hvad er relevant for mig på det tidspunkt, jeg er, der er vi også nødt til at bruge klassifikationen, for ligesom få sorteret alt det, som andre skal bruge til noget, og så finde de informationer, som jeg skal bruge, der hvor jeg sidder med den rolle, jeg har inden for byggeriet. Så det er også det, klassifikationen skal bruges til. Det, der er en del af tankegangen bag det her, det er, at der er nogle koderegler, som jo selvfølgelig er klassifikationen i sig selv. De der koderegler,
efterhånden som vi får indbygget det i værktøjene, så vil de sådan set forsvinde. Det behøver vi ikke sidde og vide noget om efterfølgende. Husk nu stregkoden ned i supermarkedet. Der er ingen af os, der kender til stregkoden, men vi bruger den hver eneste dag alligevel. Men de er jo selvfølgelig nødvendige for, at systemet overhovedet kan blive bragt til live. Så kan man sige, så er der to delelementer. Der er dels klassifikationen, som angiver de forskellige typer, og indeholder nogle informationer, hvad typer det er, hvornår er den information tilgængelig, og hvordan skal informationen bruges. Og så inddeler man ret kraftigt, at hver bygningsdel, udover klassifikationen, altså et nummer, så har den også nogle egenskaber. Altså for eksempel væggen derovre, den har nogle brandegenskaber. Det lægger man ikke ned i klassifikationen. Det er nogle egenskaber, man har ved siden af klassifikationen. Men når systemet ved via klassifikationen, at det er en væg, og den er lavet af en bestemt type materiale osv., så ved den så også, hvordan den skal finde den egenskab, der hedder brand, og så kan den overføre den information til næste part. Så via klassifikationen, så styrer den så egenskaberne. Det er sådan, det er tænkt i det grundlæggende. For ja, det er vel 5 år siden, der blev DBK færdig. På noget tidspunkt. Det var det første bud på et klassifikationssystem. Nej, ikke det første bud. Det er det ikke. Det er forkert at sige. Men det er et bud på et klassifikationssystem, som blev lavet i forbindelse med det digitale byggeri. Det blev færdigt i 2006. Og har egentlig fungeret siden. Og er det i dag, man skal bruge, som Christian har startet med at sige, i henhold til de bekendtgørelser, som offentlig byggeri skal laves efter, så skal man anvende det her system. Det er et system, der angiver koder til alle de typer bygningsdele, man finder inden for et byggeri. Den angiver også koder til alle de forskellige rumtyper, man finder i en bygning. Den angiver også koder til alle de bygningstyper, kontorbyggeri, fabrikker, skoler osv., man finder. Den angiver også koder til alle de forskellige aktører, man finder inden for byggeriet. Der er faktisk koder til rigtig meget inden for DBK, der er klar til at blive anvendt. Det, den også definerer, det er, at den definerer en struktur, hvorpå tingene hænger sammen. Den fortæller noget om, at vinduer, som er vist det eksempel, det er opbygget af nogle delkomponenter. Der er noget, der er glas og karme og glaslister osv. Alt sammen bliver til et vindue, og det vindue sidder i en væg, og det væg det sidder i et rum, og det rum sidder i en bygning, og den bygning indgår i en bebyggelse osv. deroppe igennem. Så der er sådan en referencestruktur, en træstruktur indbygget i DBK, hvor tingene er logisk placeret. Over til højre, der ser I numrene. Det er DBK-koderne på de pågældende bygningsdele. Og til venstre, der er den vist med noget beskrivende tekst, så vi som mennesker kan forstå, hvad der står. Tænk på, ligesom stregkoderne i supermarkedet, der er stregkoderne, det er dem over til højre. Det er dem, I ikke behøver at tænke så meget over. For de har et stykke software, der kigger på det nummer der, og så skriver den tekst, som nu står over til venstre, til jer, når I spurgte det inde bag systemerne. Det er sådan, det er tænkt. Ligeså vel som der står noget tekst på kassebonken, at nu har jeg købt 1 liter sødmælk. Men der var et nummer på stregkoden, der indikerede, at det var det, produktet var. DBK er blevet implementeret i noget software, men ikke særlig meget. Og så har det været diskuteret løbende her de sidste 5 år, både styrker og svagheder. Der er en del firmaer i branchen, der har implementeret DBK med stor succes og bruger det i dag. Der er en del bygherrer, der har implementeret DBK og bruger det meget. Også store offentlige bygherrer bruger det til at styre deres drift med. Så det bliver brugt rigtig mange steder. DBK har desværre også haft nogle svagheder. Og nu ved jeg ikke, hvor meget I har fulgt med i debatten, men hvis I har fulgt lidt med, så I kunne se, at der er nogle generelle uenigheder omkring DBK. Det så er blevet besluttet med, det er, at man har besluttet sig at revidere DBK til en version 2. Og så
gå ind og rette noget af alt, alle de svagheder, der nu, eller nogle af de svagheder, der er i systemet, der man så retter. Så der udkommer en version 2 her i løbet af 2000, og de første dele udkommer i sidst på året i 2012, og så kommer de næste dele i 2013. Så der udkommer DBK altså en ny version, og den nye version har fået et nyt navn, der hedder CCS. CCS er altså en videreudvikling af DBK. Der er meget DBK, der lever videre i CCS. Så hvis man lærer sig DBK, så er det altså ikke spildt arbejde, fordi alle grundprincipperne, det er de samme. Der er selvfølgelig nogle ting, der ændrer sig. Blandt andet de numre, der står heroppe på højre siden. De er ikke de samme. Så der kommer altså en ny måde at nummerere hele skidtet på. Nu kan man jo sige, det at lære de der numre udenad, det er sådan set ikke det mest spændende ved klassifikation, for det er jo det, vores software skal kunne. Så det bliver ikke den store hurdle for os mennesker, fordi vi skal jo gerne have noget software, der håndterer det her. Men der bliver selvfølgelig noget omstilling, og der bliver således, at man kan tage alt, hvad der er lavet efter DBK, det kan man mappe over i det nye system og få det konverteret til CCS, når det udkommer. Det som CCS... De ændringer, man har lavet, det er dels noget med, hvordan man opbygger de koder, der står op til højre. Hvordan bygger man de enkelte delmængder op i det? Der havde DBK en måde, hvorpå at man kunne putte flere og flere informationer ind i koden. Den kodning var ikke så hensigtsmæssig, når softwaret skulle læse det, for det kunne give anledning til misforståelser rent softwaremæssigt. Så man har ændret grundprincippet i hvordan man bygger selve nummeret op med hensyn til, hvor mange punkter man må bruge derude af, og hvilken nummer, der står hvor og sådan noget. Der kunne softwaret godt få misforstået med, at det softwaret troede var et løbenummer, det var rent faktisk en klassifikationskode osv. Den træstruktur, I ser her med, at ting hænger inde i hinanden, at vinduet sidder altid en væg, og derfor får vinduet nummer efter væggen, den bliver fjernet fra det nye system, således at man har et vindue. Det kan bare være et vindue frit levende i sig selv. Nogle gange indgår det en væg, og andre gange indgår det et loft osv. Det har sit eget vindue, eller sit eget nummer. Man kan også tage et andet eksempel. En ventil, den kan bruges i mange forskellige systemer. Den kan sidde flere steder hen igennem et system. Hvis man bruger DBK, så får samme ventil forskellige numre, alt efter hvor man placerer den hen i anlæggene. Hvor i det nye nummer, der får den et fast nummer, uanset hvor den sidder hen i anlægget. Så kan man koble noget information ovenpå, der fortæller, at den sidder i et anlæg af den type. Men det er ligesom blevet et supplement frem for en del af kodningen, som det var i DBK.